Sangerati. Den siger på sammen, den er til lavet af Bach og Christiansen. Og de siger, har flere fantastiske tolker i tiden. Lukas, en stor konge, og en mere Lukas, en 300, og en lampe. Hun har opnået flere placeringer i Jylland udlandet, sammen nummer 5, valgt fra 2012, flere placeringer i LA på landets og internationale plan, som det års talent 2014, flere gode S. Alle siger, mener, at det bedste må være, at hun selv har været en spændende opgave for hende. Jeg vil gerne takke alle de fantastiske ponyer, som har hjulpet hende op fra bunden til toppen. Og ikke mindst tak til hendes familie for alt den hjælp søgte og hendes fantastiske sponsor i vores liv. Tak til dig, Jens.